Kvindernes internationale kampdag, den markeres hvert år den 8. marts, og det gør den jo altså for at sætte fokus på kvindernes stilling i verden. I år, der har Helios Biograf og Kulturhus så allieret sig med Ungdomsrådet i Fårup Midtfyn Kommune, og sammen, ja, der har de valgt så fejre dagen med mere end bare blomster. Der er nemlig lavet et kæmpe stort program, som løber stablen den 8. marts. Og for at blive lidt klogere på, hvad der helt præcis kommer til at ske, så kan jeg nu sige velkommen til Sofie Raviv, som er i bestyrelsesmedlem i Helios Biograf og Kulturhus, men også medlem af eventgruppen. Og så fra Fårup Midtfyn Kommunes Ungdomsråd, så er det Laura Bunk Nielsen og så også Marianella Flytkær Madsen. Velkommen til alle tre. Tak. Og lad os selvfølgelig snakke lidt om det her arrangement, som jo løber om stablen lige om lidt. Hvad, Sofie, det er måske passende at starte hos dig, fordi hvad er det for et arrangement, som I har fået stablet på benene? Jamen, det er jo et arrangement, der afspejler Helios på mange måder, fordi vi har en eventgruppe, som jeg er medlem af, og vi laver alle mulige mærkelige events. Altså, sidste lørdag, der havde vi MGP for børn, og på tirsdag næste uge, der har vi Kvindernes Internationale Kampdag. Og det var egentlig noget, vi gerne ville. Vi ville gerne have lavet det sidste år. Det blev sjovt nok ikke til noget. Og vi snakkede om, hvordan gør man det? Altså, skal det bare være noget, vi fejrer? Skal vi lave noget musik og hylde kvinder? Men vi ville egentlig gerne starte en snak og en debat og en samtale omkring det at være kvinde i dag. Så det var egentlig det, ideen udsprang sig af. Og så tænkte de, så var det meget passende at tage fat i Fårup Midtfyn Kommunes Ungdomsråd? Ikke lige til at starte med, faktisk. Sorry, girls. Men det var... Tænk, hvad er det, vi gerne ville, og det her få noget historisk perspektiv, fordi det er faktisk rigtig lang tid siden, at kvindekampen som sådan har været oppe. Så vi kiggede til nogle af de lidt ældre kvinder, vi omgiver os med, og fik fat i Vigga Bro. Og hun ville rigtig gerne deltage, og sagde hun, det lød mega spændende. Og det, hun begyndte at fortælle om, det handlede jo om nogle af de ting, hun har oplevet i kvindekampen, faktisk også sker i dag. Og så sad vi og tænkte, jamen, vi har jo brug for, at de unge også kommer med. De skal jo høre alt det her, alle de erfaringer, og sammen kan vi skabe en samtale. Og så rakte vi ud til Ungerådet, og de var bare på. Ja, for inden vi kommer dertil, lad os lige få styr på dem, der nu ikke, hvem er det nu lige, vi kan bruge, hun er? Så lad os lige få... Hun er jo en 84-årig skuespiller. Hun skulle faktisk have lavet et indslag til os lige nu på Facebook, men hun er i gang med nogle tv-optagelser, så hun er still going strong. Hvor hun ser meget skidt ud, fordi hun er en kvinde, der bor uden skov, så hun er ikke lige præsentabel til Facebook lige nu, så vi må lige vente på, at hun får vasket håret, før at hun vil lave noget til Facebook til os. Men hun er en skuespiller og fortæller, og en gudsbenådet fortæller, så vi glæder os rigtig meget til, at hun kommer og fortæller om det her. Og som sagt, så er jeg fra Midtfyn Kommunes Ungdomsråd også hoppet med på det her arrangement. Hvorfor I har valgt at gøre det, det snakker vi videre om lige efter Shawn Mendes og Justin Bieber på nummeret Monster. You put me on a pedestal and tell me I'm the best. Det er jo en mandag eftermiddag, hvor der lige nu er fokus på kvindernes internationale kampdag den 8. marts. Det er i næste uge, hvor at Helios Biograf og Kulturhus jo laver et arrangement sammen med Fårup Midtfyn Kommunes Ungdomsråd. Og nu fik vi lige før hørt fra Sofie om, at det er selvfølgelig jer, der har tænkt, at vi skal lave et eller andet, ikke bare at sige tak og give nogle blomster, vi er nødt til at lave et eller andet større. Og så fik du sagt, I fik dragt ud til blandt andet jer to, Marianella og Laura. Hvordan kan det være, I sprang med på det her arrangement? Det var egentlig bare fordi, at det var et virkelig interessant arrangement, især som ung person, fordi at som ung, der har man ofte meget, man gerne vil ud med, især som kvinde i det her stenmoderne samfund. Så vil man jo gerne ud og kunne sådan skabe dialog mellem ældre og unge mennesker, især fordi som ung kan man tit føle sig ikke hørt. Og så især som kvinde, så kunne komme ud og snakke med andre kvinder om, hvordan man egentlig har det. Det var jo helt klart noget, vi ville sige ja til. Men netop det her, altså kvindernes internationale kampdag, den har jo eksisteret i efterhånden rigtig mange år. Altså, hvor meget fylder det i hverdagen hos jer to, som jo til daglig går i gymnasiet? Ja, altså jeg tror, til hverdag er det ikke noget, vi som kvinder, altså piger i gymnasiet, tænker så meget over, men jeg kan allerede mærke, efter vi allerede har været i dialog med nogle af de ældre til stede her, så skaber det nogle tanker og tænker op for en, at hov, måske der ligger der noget i samfundet, hvor kvinder måske ikke har de samme muligheder som mænd, selvom det ikke er noget, man går og tænker over til hverdag. Men det er vel også meget vigtigt lige at få med, Sofie, at det er jo ikke for at se ondt på mænd, I laver det her arrangement. Altså det er jo netop, som du siger, det er jo bare for at sige, vi markerer kvindernes internationale kampdag på en lidt anden måde end bare at give blomster. Helt sikkert, og det er jo også, vi har jo også sagt, det er for kvinder, eller folk, der identificerer sig som kvinder, og det handler ikke om, at vi skal sidde og kaste noget som helst på mændene her. Vi skal kigge indad,
og vi skal gøre hinanden stærkere, og så skal vi sammen som kvinder danne en kultur, som vi gerne vil bringe videre. Så derfor er det så også så vigtigt, at vi får de unge med, så de også får et sprog. Men hvad er det så, der kommer til at ske nu her den 8. marts? Hvad er det, I har på programmet? Nu fik du sagt selvfølgelig, at Vika Bro kommer og holder et oplæg, men hvad kommer der til at ske? Jamen, der starter jo egentlig, hvis I vil starte med at fortælle. Ja, vi skal jo holde en tale om, hvorfor vi har sagt ja til at være en del af arrangementet, og så bare det der med at være ung kvinde. Ja, og så en anden del også unge med til det, at vi har en klub, der hedder UART, hvor vi maler, og nu har vi sat en gruppe sammen af en masse unge kvinder, der maler en masse laver en masse fed kunst, som bliver udstillet til arrangementet, og det får man så også mulighed for at komme og stille spørgsmål til de kunstværker. Og jeg ved, der er meget andet på programmet også, det snakker vi videre om lige efter Bro, og Når Mørket Falder På. I studiet der er fortsat besøg af Laura, Marinella og Sofie, og det handler jo altså om arrangementet, som I er værter for i næste uge, i anledning af Kvindernes Internationale Kampdag den 8. marts. Så har I valgt at lave et arrangement, selvfølgelig på dagen, i hele jeres biograf og kulturhus. Og vi har snakket lidt om dagen, hvad der kommer til at ske, og I fik lige før sagt, at I kommer til at holde lidt tale og sådan noget. Og der vil også være UART, som kommer og fremviser nogle malerier, som man kan både se og også tage en snak og dialog omkring både det ene og det andet. Men der er også noget med, I skal være med i noget paneldebat. Ja, det skal vi, hvor at, det er egentlig ikke meningen, at det skal være debat, hvor man sidder og debatterer, om det her, det synes jeg, det her, det synes jeg. Det er lige mere bare, at det skal ud i noget dialog, så man kan se sådan forskellige synsvinkler. Men hvem kommer til at være med i det her panel så? Ja, altså udover mig og Manila kommer til at sidde her, så kommer der også til at sidde Sofie og hendes datter Sara. Og Vika Bro også. Og så bliver det hele faciliteret af Conny Dyrlov, som er journalist, og hun var også med i, hvad det hedder, sexisme på TV2-dokumentaren, hvor hun havde en ret stor stemme. Så hun kommer ligesom også at facilitere det, og jeg tænker også kommer til at have nogle perspektiver ind på det her. Og så har vi Sara, der kommer og læser et essay op, hun har skrevet, om det at være ung kvinde i gymnasiet, efterfulgt af Vika Bro, der kommer og holder et oplæg om det at være kvinde, og har været kvinde gennem mange år. Så det bliver rigtig spændende. Men netop det her med, at I har fået lavet et program, som virkelig altså, spænder så bredt, det er jo også altså, som siger, super vigtigt netop for at kunne ramme de forskellige målgrupper. Ja, og det er jo det her med, altså, da jeg talte med Vika Bro om det her arrangement, så handlede det i bund og grund om at bygge bro. Og det er jo også det, vi kalder, Vika bygger bro mellem generationerne i kvindekampen. Og det er bredt, men det er vedkommende for alle, og det skal det helst være, for vi skal have en samtale sammen. Og så er det jo et arrangement for hele, som du siger, kommunens kvinder, eller dem, der identificerer sig som... Hvis man bor i Svendborg Kommune, må man selvfølgelig også meget gerne komme. Så siger vi for kvinder fra hele Sydfyn, og, men hvad gør I for netop at komme ud nu i radioen i dag? Men altså, er det også igen, som man siger, altså for at fange de unge, det er sociale medier, hvad gør I for ligesom at komme ud til forskellige generationer af kvinder? Ja, vi bruger især meget Facebook, hvor vi har lavet en masse opslag, og vi har delt det til alle vores venner, og så har fået dem til at dele det videre. Og udover det, så arbejder vi på at skrive ud til nogle efterskoler, og tage ud på skoler med plakater, og også lige fortælle lidt om det, i håbet om, at nogle af de yngre kvinder også har lyst til at deltage. Ja, for de lidt ældre, så er det stadigvæk også... Det er nok Facebook, og jeg tænker, at I er også meget på Instagram. Altså, det er nok, min generation er nok mere Facebook. Og så er det plakater, og på lørdag, der er vi at finde i Forborg, hvor vi uddeler flyers. Alle kvinder, der er med til at arrangere det her. Og hvis vi så lige her til allersidst også skal have styr på sådan det helt praktiske, altså tidspunkt, og hvad koster det at være med? Hvad? Det er klokken 19 i Heliosbiografen i Forborg. Det koster en 50'er, hvis man er ung eller har studiekort. Man kan jo godt være begge dele, så koster det halv pris. Og ved I hvad, så håber jeg, at der er rigtig mange, som vælger at møde op til jeres arrangement nu her i anledning af Kvindernes Internationale Kampdag 8. marts. Så vil jeg sige mange tak, fordi I lader vejen forbi, og så rigtig god fornøjelse med det. Tusind tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.